sammen, så var det lige et indlæg fra Simon her. Og forresten, velkommen til min blog. Jeg har været, i Norge, hvis I har læst det, i den sidste... I den sidste uge her med min klasse. Og det var meget hårdt, kan jeg godt sige. Men nu er jeg tilbage. Hej hej. På mit dejlige ydmyge værelse med min computer, som jeg har savnet. Helt vildt. Den er på Facebook. Nå, men ja. I dag vil jeg sådan set bare snakke om det, der står deroppe, når der står iPhone 4. Jeg har lige været nede i Telenor og bestilt en iPhone 4. Jeg gik derned og spurgte ham om nogle forskellige ting. Og ja, så da vi endelig kom til der, hvor jeg sagde, den vil jeg gerne have, så sagde han, men vi har den desværre først tilbage om 14 dage, eller 8 dage, eller en måned. Så nu er jeg skrevet op til en, og det kan sikkert tage lang tid. Jeg glæder mig meget, og jeg skal nok lave en unboxing video. Fordi den her gamle iPhone 3G, det er den helt gamle. Den er jeg meget træt af, fordi den bliver ved med at lægge, når jeg er inde i spil og alt muligt. Og det irriterer mig helt vildt. Der er også en fejl på den, når jeg gør sådan her. Hvis I kan se bunden, bemærk bunden. Pis, det duer ikke. Vi kan lige gøre sådan her i stedet. Bum. Hvis jeg nu gør sådan her. Nu er det sådan set ikke et indlæg, det her. Hov. Jeg ved ikke, hvad der skal lige der. Hvis vi nu gør sådan her. Kig hernede i bunden her, hele tiden. Og sætter vi den her. Nej, den gider ikke, når jeg laver film. Den gør det. Så du det? Der gjorde den det. Og tænker I sikkert, at det var nok bare en fejl. Men den gør det hele tiden, så kunne du også se det. Der gjorde den det bare en meget, meget lille smule. Nå. Men back to back, hvis man kan sige sådan. Men jeg glæder mig meget til, at den kommer. Eller jeg glæder mig meget til, at jeg får den. Så skal jeg nok lave en unboxing video, hvor jeg unboxer den dejlige skabelse. Man er heller ikke stolt af at vise det her. Jeg har en iPhone 3G. Jamen, jeg har en iPhone 4, slut den. Men tak fordi I så med. Vi ses, og husk at tjekke min blog lidt ofte. Du kan også sætte den på favorit oppe i toppen. Og ja, mit sidste indlæg, det var regnvejr og indkøbs ting. Tak fordi I så med. Jeg skal nyse, har ret meget støv herinde lige nu. Hej hej.